Det er bedre med rødhul. Nej, jeg kan lave det samme med min stikmål. Gør det ondt, Jonas? Overhovedet ikke. Endnu? Nej, ikke endnu. Der er ved at være snillet i hul. Au. Ja, det er slukket. Au. Au! Ja, den med Jennifer Lopez, så det Ja, okay. Nu er den tukket. Ja, tak, Tommy. Du skal bare mangle mine fingre også. Skru lige. Eller med Jello og... Ja. Hey, hvorfor? Kun 8 eller 8. Kun 8. Det ser pænt mishandlet ud. Ja. The wax freak. Alle kender Edward Saxehånd. Her har vi Jonas Sterilhånd. Det er faktisk ret godt ud, ja. Udbryder, hvad synes du selv, det går? Han er ellers ikke fly. Ja. Det er grænt, at folk er Det er sådan. Du er ved at skyde en ham. Og så har vi en mil. Ambitiøst, ikke? Ja. Det kan man også lave til en julefrokost. Ja. Masochist.